For til teksteffekt, her hvor man kan dele den her teksteffekt, så skal du først og fremmest åbne teksteffekt, marinere. Ja. Så gå ind på internettet for at finde teksteffekt. Sådan der. Ja, her har vi teksteffektnavn. Det ligger alle teksteffekt. Som I kan se, skal vi bruge umiddelbart. Det er umiddelbart ikke lige på min skærm her nu. Det skal vi så downloade. Det har jeg downloadet. Men så vil vi bruge det her. Men så kan man lægge det på det. Skal jeg skrive NINBCRAFT mellemrum, så skal vi skrive teksteffekt. Og så skal I tage den hjemmeside her. Så skal I gå ind på den her hjemmeside, og kun den. Det er den, der har det bedste. Så kan I, hvis I gerne downloade Minecraft, så kan I gøre det. Og her kan man downloade skin, blocks og mods og alle mulige ting. Så kan I gøre lidt rundt her. Klikker I på billedet af den. De her programmer, de trækker lidt på drevet, så der er lige rimelig meget, der skal åbne. Og så husk, at du skal downloade vinder. Det er det, man kan downloade. Ja. Og den her teksteffekt, den kan vi se, at den er offentlig der på min monster. Klikker du her på download. Og hvis du så går ind på media files, det gør ikke noget. Så klikker jeg bare download der. Så kommer den ned der. Og nu kommer filen. Så kan I se hernede. Ja, kommer den der. Hernede. Der er der et vindre tager. Så tager det lige lidt tid. Så er den at downloade. Så viser jeg lige en anden her. Så nu ved jeg ikke lige helt om jeres computer er ligesom min. Gå ind i overførsel. Eller på Windows XP Downloads. Så går I herop og skriver dette.
Minecraft, Minecraft. Eller navnet her, så kan man lige se hernede på, der står C-O-T. Så er den tekst, der tager her. Jeg er nu lidt over, fordi jeg tager den igen. Den er i hvert fald her, og så når den er færdig og begynder at blinke, så ligger den så herinde. Og hvis selve programmet kommer op, så skal jeg bare lukke det ned. Når jeg så først kommer, så tager I og trækker det ind i jeres teksterpack mappe her. Og derefter så ligger den så inde i jeres teksterpack. Ja.